Der findes mange mærkelige rum i Vega. Store som små. Og her står jeg ved et af dem. Struenserummet. Og hvis I har set Den Kongelige Affære og fulgt lidt med i historietimerne i skolen, så vil I kunne huske, at han mistede hovedet i 1772. Om natten der, efter han har mistet hovedet ude på Østerfældet, jamen så bliver det flyttet hertil. Han bliver lagt på hjul og stejle, og hans kropsdele bliver skåret op. Og til sidst, jamen så bliver han så bare efterladt i Galgebakken. Det bliver nedlagt, og over 100 år senere, jamen så det første Folkets Hus, altså Vegas forgænger her, der finder man hans jordiske rester i 1890'erne. Og det kunne Wilhelm Lauritzen altså ikke lade ligge. Det vil sige, at han har givet ham en hemmelig og afsides og lille og mørk, men trods alt sin egen lille sal. Derfor har vi proudly present Struense som vores, skal vi sige, husspøgelse, der lister rundt på Vegas gange.